Vores vision er, at vi skal være det første, som detailhandlen tænker på, når man gerne vil have et marked i sin butik. Så skal vi være de første, man tænker på, og ringer til Kumar og beder om at få Benny's Bazaar ud. Og for forbrugerne, altså dem, der køber vores produkter, der vil vi gerne have, at alle ved, hvad Benny's Bazaar er. Ligesom alle ved i dag, at der er noget, der hedder Tiger eller Tiger og Søstrene Grene og alle mulige andre brands, der findes, så vil vi gerne være et brand, som alle ved, hvem er. Men den måde, vi skiller os ud på, er, at i øjeblikket, så findes der i butikkerne, så findes der kronemarkeder og spotmarkeder og hvad det ellers hedder. Men der er ikke noget brand. Vi er et brand, Benny's Bazaar. Så der er genkendelighed i, at når man går hen til os, så ved man, hvad det er, man får. Jamen, så vil jeg starte med at fortælle, Kumar står jo for Quality Market Products. Så det, der er vores løfte til forbrugeren, det er, at man kan godt købe kvalitet til få penge. Så kvalitet til pengene, en god oplevelse. Og den sidste ting, det handler faktisk om virksomheden, at det er et dejligt sted at være. Lidt kortere bane end 10 år. Der er vi meget bredt ude i Danmark. Det er vi i gang med nu, men det går godt. Så når vi nu når dertil, så bliver det næste, at vi skal ud over grænserne. Så det vil sige, at vi skal internationalt. Og jeg kunne godt se, at vi om 10 år var i Europa.